Dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 10. Hendes majestæt, dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 10. Hendes majestæt, dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve hans majestæt, kong Frederik den 10. Min mor, hendes majestæt, dronning Margrethe den anden, har regeret Danmark i 52 år. Gennem et halvt århundrede er hun fulgt med tiden, med vores fælles arv som afsæt. Til altid vil hun blive husket som en regent ud over det sædvanlige. Det er meget smukt, når de kysser, og det er virkelig sødt.